Hej, jeg hedder Lars Krag Andersen, og jeg er også kendt som Licens Lars. For nyligt der udløjet Danmarks Radio og Statens Kunstfond 3 gange 1,5 millioner gode danske skattekroner i en stor kunstkonkurrence. Derfor har jeg og ligesindede valgt at deltage med kunstværket Skamstøtte over Stats-TV og Statskunst. Det bliver efter planen et meget stort og meget hæsligt betonmonument, der skal stilles til hvile foran indgangen til DR-byen på Amager. DR-byen, som forresten kostede skatteyderne omkring 4.700 millioner gode danske kroner. Her skal værket i fremtiden minde politikere og andre smagsdommere om, at man simpelthen ikke kan eller må bruge vores penge på pjat, pjank, X-faktor, haveprogrammer, ballet og poser fyldt med maling. Kunst og kultur er dejligt og givende. Bare ikke, når man tvinges til at betale. Skal man pjatte 1,5 millioner gode danske kroner væk, kan man jo passende bruge dem på at minde politikerne om at udvise en anelse ydmyghed, når de bruger løs af vores penge. Så lad os få rejst en skamstøtte over medielicensen og over statskunsten. Nu vi åbenbart ikke kan slippe for, at politikerne og deres håndlangere hos f.eks. Danmarks Radio har hænderne dybt begravet i vores lommer. Peace.